Yeah. Så vi er taget til Tor 21. Verdens ende? Spørgsmålstegn. Men vi befinder os imellem Slesvig-Holsten og Mecklenburg-Vorpommern. Og til jer, der ikke lige har så sindssygt meget geografi, så er vi sådan godt times tid syd for Lübeck. Vi har backtracket lidt, så vi er slet ikke så syd, som vi var i sidste afsnit. Men vi er kommet til det her lille udendørs museum, og de har genskabt noget af grænsehegnet. Og lad os prøve at se, hvad det kan. Vi begynder. Men det starter selvfølgelig med herover i den her side. Det er Øst-Tyskland, og herover det er så Vesttyskland. Så vi står lige på grænsen til Vesttyskland. Og her, der er selvfølgelig hegnet. Hvad er det, hun er lidt utilfreds? Her er selvfølgelig hegnet. Og der er pigtråd på. Det kan man ikke kravle over. Så lige her, der er de her hundeanlæg, som vi også har set nogle af. Og man kan lige fornemme, at der sidder sådan en snor, og der er et lille hundebur. Og så har hunden kunne gå frem og tilbage der. Og så er kommer der en lille bunker der. Jeg tror altså underdelen den mangler. Den er lige lav nok. Hvis vi går lidt videre, så er der selvfølgelig belysning på. Og så er der de her grænsemeldeposter. Og der havde grænsesoldaterne sådan en lille fin telefon, de kunne sætte i der, og så kunne de melde tilbage til kontroltårnet. Så selvom det er væk her, så har du haft kontrolstriben, og du har kolonnevejen. Og kontrolstriben, det er det her sand, som man kunne se fodspor i. Så har vi bilspærren. Dem har vi også set en del af. Og så til sidst så kommer hegnet her. Og det vi lige skal bide mærke i på hegnet her, det er de her selvskydende anlæg. Der sidder der faktisk 2 af. Der sidder en der, og der sidder en lidt længere op. Og der har så været tråde hen, så når du har rørt ved de her tråde, så er de sprunget. Ja. Dejligt hegn her. Og lige derovre, der står også en lampe, så man kan lyse lidt. Så er der den såkaldte grænsepæl, der markerer grænsen. Og her omme på den vestlige side står selvfølgelig det her grænseskilt. Det er noget udvasket, så man har forsøgt at tegne det lidt op. Og så selvfølgelig sådan en bom her. Og det var lidt det, man skulle over for at komme over i Vesten. Hold da fast. Jamen, det er et fint lille sted her. Nu skal vi skal ud og prøve at se, om vi kan finde en nedlagt landsby, der skulle ligge her lige i nærheden. Og det skal jeg så lige orientere mig, om vi kan gå derud, eller vi skal køre derud. Det er altid lige spørgsmålet. Der er jo faktisk sket det, at nogle af de organisationer, der laver formidling omkring grænsen, der Grüne Band, de har simpelthen lavet en app. Så den skal vi prøve at se, om hvor god den er. Jeg har i hvert fald spottet et par steder allerede, hvor det kunne være meget interessant at komme ud og se. Så dagens oplevelser. Vi har grænsen her, og nu skal vi ud og finde en forladt landsby. Og efter det, så skal vi forhåbentlig finde en anden grænseovergang.
skal faktisk indrømme, at i dag, det er også lidt et sats. Jeg aner vitterligt ikke, hvad det er, vi skulle se, og om der er noget at se. Jeg har læst mig til, at der skulle være nogle rester af den her landsby. Ligesom den anden, vi har set. Men jeg aner det faktisk ikke. Og jeg kan sige så meget, at vi er rimelig meget ude på landet. Ude i ingenting. Vi er så meget ude på landet, at vi er ude ved alle kvalitetskartoflerne. Fordi nærmest hver eneste lille landsby, vi kørte igennem, der kunne du købe kartofler. Kvalitetskartofler. Vi backtracker lige lidt. Vi er sgu ind af de her steder igen, hvor der ikke er skide meget skiltning. Så vi var lige på vej ind i nogens have. Det tænkte jeg, det var måske lige fint lige at prøve at gå den anden vej. Så nu prøver vi. Og den her vej, det var så ind på en komark. Og rigtig meget fucking pigtråd. Nå. Så vi prøver noget andet. Jeg skulle ligge herude et eller andet sted. Vi ser. Vi fandt et skilt. Det er lidt det eneste, der er her. Der er sådan en fin gammel skilt her. Første tegn. En mursten. Men lad os prøve at gå ind. Der skulle være et skilt herinde. Er her vildsvin? Ja, det tror jeg vist nok lige der er. Kan man se over det hele. Der er ikke meget landsby, der er tilbage her. Men der er et skilt herovre. Lad os se, hvad det kan. Ja. Her. Her var landsbyen. Det er så herinde. Ja. Wendischleibs hedder stedet her. Og det der sker, det er jo, at i 50'erne, der begynder man at nedlægge mange af de her landsbyer, som ligger i spærrezonen. Og det er jo det 5 kilometer brede bælte, der ligger i grænseområdet. Og i 52, tror jeg det er, eller også 53, der gennemfører man en operation, hvor man faktisk nedlægger mange af de her landsbyer og begynder at flytte dem. Og det sker også i 70'erne. Der er lidt ingenting tilbage her. Men vi prøver at tage en vandretur ud og se, om vi kan finde kolonnevejen. Der skulle være en sti her et eller andet sted. Men altså, hvis der er noget, de ikke er særlig gode til heroppe i den her del af der Skrønes Band, så er det skiltning. Det er de godt nok elendige til. Det var også næsten umuligt at finde et sted at holde. Så jeg ved sgu ikke, om vi må holde der overhovedet. Nu gør vi det. Men lad os se. Jeg tror, der er noget herovre. Ja da. Prøv lige komme med her, hvad det er. Ja da, der er et fundament her. Her var der noget tilbage af landsbyen. Der er lige et fundament her. Lige der, hvor Alberte hun er. Bygningsfundament. Oj. Der er vist noget mere herovre. Oj. Går rundt der.
Noget mere her. Fra nogle huse. Og virkelig se, hvordan vildsvinene de roder i jorden her. Meget spændende. Ja. Fundament fra et hus. Kunne det se ud til? Det ligner nu godt nok. Det ved jeg sgu ikke lige, hvad det her. Om det er et hus, eller det er nogle garager, eller en lade, eller sådan noget. Jeg har måske haft et hus derovre, og så en stor lade her. Eller hvad? Der er vist også en mindesten herovre et eller andet sted. Hvor fanden blev stien af? Der står også nogle sølvsten der. Der er så nogle mindesten her. Lad os godt se, hvad de kan. Nogle gange så skal man vist bare gå lidt videre. Så kommer det hele, for der ligger en bygning der, og der ligger også en bygning derovre. Og så var der lige den her lille sten til Wendisch Leibs. Ja. Im Sperrgebiet der deutsch-deutschen Grenze. Hus derovre, så er der også en sten her, og lad os godt se, hvad den kan. Og det er jo så også en mindesten til, sjovt nok, byen. 1509. Der køber en eller anden fyr Wendisch Leibs af en anden fyr. Ja. Gammel by. Hvad har Alberte fundet herovre? Hun har fundet noget af et hus. Kæft, de har rodet i det. Hold fast. Jamen det må jo så være trappen op ind til huset. Resterne af en spand her. Og mursten og sådan noget. Skal vi prøve at gå ind? Er der nogen hjemme? Albert, hun leder også lidt. Så er vi vist inde i en entré her. Ser det ud til. Prøv at gå lidt længere ind i huset. Men der var altså mange af de her huse, de blev bare forladt. Og så stod de lige så stille og forfaldt. Det er altså derfor blandt andet, vi skal vi sige heldige, at der er noget i dag. Prøv at se. Men jeg har sagt det før. Jeg skal altså være lidt nørd, for at synes det her det er fedt. Og det er der, jeg er. Et gammelt nedløbsrør. Ej, det var faktisk meget sjovt. Jeg skal på gammelt der. Ja. Ui. Ja, jamen, så skal vi så finde ud af, hvor vi så skal hen. Hvad er det her? Spændende.
Der blev det hus. Det var Wendy Schleibs. Det var da lidt spændende. Hvad har vi så? Hvad skal vi så? Jagttårn. Men grænsen den skulle gå lige herinde i skoven et eller andet sted. Så jeg håber vi kan finde en kolonnevej måske. Der er i hvert fald sådan en bakke her. Det er bare naturligt. Men vi er rigtig kommet i skoven. Det er den gamle saltvej. Ja, men vi skal prøve at se, om vi kan komme den der vej rundt. Det er vist den her vej. Skal vi prøve det? Ja. Det er altså sjovt. De her vildsvin, der går og roder i jorden, de spreder jo mange af de her bygningsrester. Så selv her langt inde i skoven, der kan man finde noget af det. Der er noget keramik her fra en tallerken, tror jeg. Der ligger mursten og sådan noget her. Det samme, det er inde i det skovstykke her. Ja. Går nok fredfyldt. Lad os se. Mursten. Mursten. Flere mursten. Mere mursten derinde. Ja. Ja. Natur, natur. Derinde der er grænsen, og så skulle vi efter sigende gå, hvor kolonnevejen den lå. Altså tårne, alt, det er væk. Der er kun jagttårn tilbage. Så er jeg virkelig stille. Ja, det er jo vidunderligt. Det kan vi virkelig lære noget af. Men der er en gedenkstätte herinde. Så prøv at se, hvad det kan. Sgu nok en, der er blevet skudt. Kunne have forestille mig. Der står i hvert fald en kors. Men her er vi så på grænsen. Her er så Michael Gartenschlager. Og det er lidt svært at læse det der skilt. Ja. Hov. Se, vi står lige her i hjørnegrænser. Og det var altså lige her, hvor Michael Gartenschlager, han blev skudt den 30.4.76 af 120 skud af en DDR-grænsevagt. Hans kors, det står herovre. Jeg skal gå og kigge på det. Hold kæft, 120 skud, så er man sat ned med... Så er der altså ikke meget tilbage. Fy for helvede. Se, han ligger der. Men der er sat et nyere skilt op i det mindste. Her var han. Hans kors.
kors. En gravsted. Michael Gartenschläger. Hans historie, den er ret interessant. Han er født lidt uden for Berlin, og tidligt i oprettelsen af DDR, der protesterer han rigtig meget. Og han bliver så anholdt og sat i fængsel på livstid. Men godt efter en 10 år i fængsel, der bliver han løskøbt af den vesttyske regering og kommer så til Vesttyskland. Men han fortsætter ligesom sin protest og bliver ved med at være en provokation over for DDR-styret. Han går rigtig meget ind i at hjælpe folk med at flygte over grænsen. Og noget af det, som han bliver rigtig, rigtig kendt for, det er, at han sniger sig op til grænsen. Og så demonterer han de her selvskydende anlæg og tager det med til Vesten. Og fortæller den vesttyske presse, verdenspressen faktisk, om det her bestialske aggregat, man har på grænsehegnet. Og sjovt nok, så er det jo ikke noget, som DDR-styret er vildt begejstret for. Så man beslutter sig for, at nu skal man altså have fanget ham her og gjort den inde på ham. Enten skal han skydes, eller så skal han tages til fange. Og her, der er ordren om at skyde ham. Og noget af det, som også lige er interessant, det er, at den officer, der gjorde det, der lykkedes med at fuldføre den ordre her, eventuelt at skyde eller fange ham, han fik 10.000 østmark i belønning. Og ja, 30. marts, tror jeg det var, der bliver han så fanget i et baghold og skudt 120 gange. Ja. Og det gør også, at kort tid efter, cirka et halvt år efter, der rejser hans venner et korsær, der peger over mod grænsen. Faktisk så tæt på, som de næsten kan komme. Og det gjorde også, at stedet, hvor vi står her, det hedder Gartenschläger Ecke. Altså Gartenschläger hjørnet. Fordi grænsen, den drejer faktisk lige her. Ja. Yeah. Eller bare, hun synes, det er lidt kedeligt. Godt lige pointere, at det her, det er altså ikke en original. De er noget større dem. Men vi har en grænsesten. Se. Stop. DDR. Jeg skal også lige tage det her med. Her er grænseskiltet, og det er faktisk... Det ser ud til at være originalt, at man har ligesom... Ja. Man kan faktisk se, står her i hjørnet. Ui. Og så ud over det. Gartenschläger Ecke. Fantastisk skilt. Og hvis vi har fundet nogle flere rester. Bygningsrester her. Der ligger massevis en gammel kurv her. Gamle flasker. En gammel spand. Jeg tror, det er mælkeflaske, der ligger herovre. Spændende.
Ja. Masser af glasskår. Også lidt antal af her. Ja. Jeg ved om det bare var affald, eller det har nogen relation. Godt lidt ser ud som om, der har lagt et eller andet herinde. Det kan man da give vildsvinene. De graver alt muligt op af jorden. Det er vi da glade for. Jeg tror, det var det kunne det her sted.